skal vi satanæmme have gear for. Har du ikke en boombox med? Skal jeg have Eye of the Tiger for helvede? Ja. Så der brændt godt ud. Jeg tror, jeg skal til at gå med til hverdag. Ja, jeg er mega spændt på, hvordan det føles at springe i sådan en balisering. Det er mere, jeg tænker, at det måske vil være meget god idé at få svømmet så langt, langs den her som muligt. Off we go.